Yes, god aften. Så er jeg ved at uploade de der 11 videoer med Auschwitz-koncentrationslejr. Mit hukommelseskort er væk. Så sker jeg, når jeg er træt. Jamen, jeg kan ikke se, det hele er sort. Jeg kan ikke se, hvor det er henne. Det ligger der. Det falder ned her. Så vi det bare herind. Så jeg skal lægge det bestemte steder, for det bliver det væk, fordi jeg sidder i mine egne tanker og sådan noget. Så den er 10:15, når jeg vil seng. Så 11 videoer, det er altså 50 gange. Man skal klikke 50 gange hver gang. Så 550 gange, jeg skal sidde og klikke. Nå, vi kan også spise, jeg ved ikke om man kan gemme den her kage til morgen. Må ikke, man kan gøre det. Ellers skal vi bare spise nu. Så vi kan bare gøre lige noget drik. Nej, man skal op. Man skal så klikke cirka 50 gange hver video. Jeg er så beklager. Jeg taler meget utydeligt, fordi jeg kan ikke gå og råbe og skrige. Jeg har naboer, så jeg kan så ikke gå og råbe og skrige. Det er klokken altså 12 midnat. Jeg er også træt, da jeg får køle og sådan noget. Der er noget galt. Jeg kan heller ikke høre selv, hvad jeg selv siger på video. Så det er ikke så vigtigt, hvad jeg siger og sådan noget. Altså jeg kan ikke gå og råbe og skrige i min lejlighed. Jeg har også folk, der bor rundt omkring mig. Så klokken er midnat. Jeg vil gerne bare se. Hvis jeg kan få lov. Nej, jeg kan ikke selv. Jeg kan ikke høre, hvad jeg siger på mit video, fordi min stemme er blevet mærkelig. Så jeg skal skrue helt op, når jeg ser min egen video, så skrue op på 50-60 lydstyrke eller sådan. Jeg kan ikke høre noget selv.